Og så er det sikkert bare en lille toast. Torsk, ja.
Yes, så er det ved at være på tide, at jeg skal ind og afslutte fiskeriet for i dag. En dag med absolut ingen vind og ingen bølger. Vandet skulle være glat som et dansegulv. Jeg kan lynhurtigt konstatere, at det er ikke rigtigt. Dernæst så kan jeg sige, at det er dumt at tro på julemanden. Man bliver så skuffet. Men det er lige så dumt at tro på DMI. Man bliver så skuffet. Og nu uanset hvad, så har jeg haft nogle fisk i båden i dag, og det var altid. Og nu trækker jeg ind med en wobbler efter mig og håber på, at der er en fisk, der hopper på den. Men alt i alt en god dag. Okay.